meget røg. Ej, den skal. Ej, den. Ej, for. Ej, hvor lyder den er fedt. Den er sort fælge, det er fandme gejl. Den er lige ved at være der. Kom så, mand! Nej, den stopper der. Nej, han sidder fast i jorden. Nej, hørte du det nu? Han kørte sig selv fast. Nøj! Jeg tror sgu, han når det. Nej, der er forhjul. Ja, det var han ikke, Oj. Ej, jeg laver en film. Hold kæft, hvor er den langsom. Ved du hvad? Hvis den her, den kommer hele vejen ned til enden, og den faktisk gør det, så ved du hvad? Så sletter jeg en af mine videoer. Please lad være med at nå det. Please lad være med at gøre det. Please lad være. Ved du hvad, jeg holder ikke, hvad jeg lover. Jeg holder kun, hvad jeg lover, hvis den ikke når derned. Den når det fandme godt, den ikke. Yes, den når det ikke. Yes! Se, det der. Se, Valtra. Se, for helvede, Valtra. Føj. Og nu kommer der en fed en. Ja! Så kører vi fandme. Kom så T7. Kom så T7. Du kan godt. Jeg tror på dig fandme. På dig. Kom så T7. Du skal overvinde Valtra. Kom så T7. Yeah, kom så T7. Nej, den er overhældet Valtran, du. Yes, den er overhældet Valtran. Kom så T7, kom så. Nej, for helvede T7. Jeg kører også hele tiden sådan her. Kom igen T7. Der er nogle ting.